Lad os sige, så det er lyd på den her. Det er der også. Okay. Jeg er så meget stolt af, at jeg er glad for at høre en Jakob, og med Benne og jeg må få lov at lave et lukke af skælder, og har muligt for alle sammen. Og det er mange år siden, Han prøvede ikke at vente til, at der blev stille. Han brugte bare mikrofonen til at snakke ind over en unge. Jeg havde den ikke, så jeg skammer mig lidt over, at jeg gjorde det samme. Men hvad fanden gør man? Men jeg vil lige fortælle, at Hanne som lille pige var med ude at spille sammen med mig og Herman, som spillede på forskellige steder, gader og stræder og højskoler. Det var jo ligesom med til, at han er så klar at spille til dansebald også. Det er måske ikke så mange, der ved, at han som gårdsang har gjort det. Han fik mig væk fra Aarhus Trøjen, fordi han synes der i slutningen af 70'erne, ikke i 80'erne, at det var blevet lidt overrendt af alt muligt, så han viste mig Silkeborgs Trøjen, og ikke mindst Randers Trøjen, hvor fem gågader møder hinanden et vist sted. Der viste han det der på tidsdag, for der kommer flest. Nå. Men altså, han var med nogle gange, kan jeg huske, at vi har spillet visse ting sammen. Det kan jeg ikke rigtig huske, så ville du gerne have en eller anden, så sagde jeg, hvem spiller Janne jo altid. Så ville du gerne have en anden, og det var skrevet så, at det har Jakob spillet. Så nu tager vi en tredje, som lader tro. Ja, jeg kommer i hvert fald den her op, så du spiller skinner til. Og så er vi stolt af, at Sonny godt gider at gå med på min kontrabass. Synes var sød, men det interesserede mig ikke så meget, hvorfor man ikke han var sød, fordi der var alt den musik og sang, som han var sød. Han er med at spille op. Det er det mest til det, som nogle andre siger, så jeg ikke skal komme nærmere. Jeg spiller det op, og jeg har en eller anden sang, som jeg håber, jeg kan. Okay.